Jamen, jeg hedder Olav Hergel, og jeg glæder mig meget til at komme op på biblioteket i Helsingør og fortælle om mit bog, Punktum. Den handler om journalist Mikkel Haslund, som blev journalist for at erobre de kvinder, der venter for indlandsmuseet. Men en nat, en aften, sidder han på sin avis foran nettet, lænket til nettet som alle andre. Så kommer der en yngre kvindelig chef og siger til ham, om han ikke vil skrive om vejret til i morgen. Og så rejser han sig op og går ud i verden, hvor aviserne er ved at dø, og han selv som skrivende avisjournalist er ved at forsvinde. Kom, glade.